skal have mere hype omkring smutsten. Vi er i gang i smutmesterskaber inde ved Søerne og Distortion. Det skulle meget gerne være et afbræk, så man lige kan komme væk fra den høje bas og jægermeistershot og alt det andet. Noget, der er ærligt, barnligt og god sjov. Det er første gang, jeg er her med Distortion oppe ved Søerne, og ellers har jeg holdt det siden 2016 i Ydre Nordhavn. Men nu har vi så fundet et sted, hvor det er lidt flere deltagere, så det er rigtig fedt, ikke? Når man er nødt til at lukke blokken efter 30 tilmeldinger, for der er ikke plads til flere. Hvad der er specielt ved at stå smut? Det er roen i det. Det er afslappende. Ringene på vandet, der i sig selv er soothing og stille og roligt. Men jeg synes ikke umiddelbart, det virker så meget sådan sendagtigt, afslappningsagtigt. Nej, det er fordi Distortion. Der er jo ikke noget sind over Distortion. Det er jo bare masser af støj og fest, så det var lidt at tage lidt gimmick på det. Måske lidt mere fis med det. I forhold til resten af Distortion, så var det meget afslappende. Altså Alberto, der fløj hele vejen fra Verona, Italien, det var fandme klasse. Ikke